Morgenshowet. Dette er Radio Sydhavsøen. Klokken er 20. Det her er Sydhavsøen. God kanal. Med mere levende radio. Den hører vi. Godt humør og masser af god musik hele dagen. Det er Sydhavsøen. Sydhavsøen. Dette er Radio Sydhavsøen. Radio Sydhavsøen. Her får du de vigtigste danske og internationale nyheder. Kombineret med en masse om, hvad der sker her på øerne. For det er her, du hører, hvad der sker. Here we go. Sing it, girl. Dette er Radio Sydhavsøen. Klokken er 21. Rejsen i 70'er og 80'er musikken. Weekend med Kim T.